Jamen, jeg hedder Mathias Mollenkragt. Jeg er medejer af PM Records. Jeg er produktionsmanager, så jeg står for at trykke alle pladerne og for at indkøbe materialer og kvalitetstjekke og pakke dem og stå for dem, der generelt er i produktionen. Jeg hører altid musik på arbejdet som en del af arbejdet, fordi vi tester vores plader. Men ellers så, når jeg er på cykelturen til at få arbejde, når jeg laver mad, når jeg køber ind, nærmest hele tiden. Og hvis det ikke er musik, så er det podcast omkring musik. Så måden jeg dyrker min passion for musik, det er for det første har jeg jo det her firma, hvor vi trykker plader med musik i. Så det er jo en stor del af det at være en del af selve kulturen eller en del af projektet musik, synes jeg er super fedt. Men så går jeg også til så meget jeg kan, koncerter og festivaler. Men det fællesskab, der er i musikken, i subkulturen, det er helt klart det, jeg dyrker min passion for det. Det er nærmest arbejde med det hver dag.